her er en t-shirt til dig, til evig eje. Tusind tak. Du må meget gerne tage den på. Et synkronklap til Stefan. Ja. Tina, Stefan. Helle, er det rigtigt? Ja. Helle. Vi har også brug for en supplant. Jeg tror, at du er den fødte supplant. Et synkronklap til Helle. Kom. Vi får simpelthen brug for et navn. Jeg foreslår, at vi hedder Voxalux. Vox betyder stemme. Lux betyder lys. Kan I se det for jer? De lysende stemmer fra nord. Voxalux, Voxalux, Voxalux. Lad os straks tage et selfie-foto. Og siger Fusilli. Kom! Fusilli!